You must keep your friends close, but your enemies closer. Ja, hvis ikke vidste, hvor du var fra, så var det for det godt for dig filmene. Men hej så allesammen, det er Hamon her, og i dag så vil jeg gerne lave en her mini-vlog, hvor jeg fortæller omkring lige, hvad jeg er i gang med. Her i den her uge, så har jeg haft rigtig meget travlt med lektierne. Det var mega irriterende. Der var rigtig meget at læse i lektier, det var fuldstændig sygt, hvad det, man skulle lave. Og en anden ting, vi lavede, det var, jeg var til sådan en japansk manga-workshop-ting, som I kan klikke her på for lidt mere at vide omkring det. Og så var det, at her i fredags, så var det til sådan en fest, hvor at, det hed Tour de Chamber-ting, hvor vi skulle rundt omkring vores kollega, og så bare gå rundt omkring vores forskellige kollegeværelser og lejligheder, hvor vi så skulle have et tema, hvor vi så skulle klædes ud som det tema, og i det her tilfælde, så var jeg gangster. Og nu har jeg ikke noget billede af mig selv som gangster lige nu, men jeg lignede ham ret meget, eller jeg var ikke så tyk, men I ved, jeg mener. Men ja, det var i hvert fald mega fedt, og det var mega fedt, og at man havde været med til det. Og så en anden ting, jeg gerne vil vise jer, det var, at jeg fik en ny mobil af en af mine venner til min fødselsdag. Det har jeg glemt at fortælle jer omkring. Som I kan se, det er en HTC Wildfire. Og det er jeg mega glad for, at jeg fik sådan en mobil her til ham. Eller han fik en gen til mig som jul, som fødselsdagsgave. Så det var mega fedt. Og en anden ting, som jeg gerne vil snakke med om, det er omkring det her. Jeg kan lige mærke til det her. Open Kajas postbox-ting. Halløjsa. Prøv at se, jeg får alle de her ting, ikke? Altså, jeg indrømmer det. Jeg er mega jaloux. Det er jeg. Det indrømmer jeg. Prøv at se, hvor mange spillede ting, han får. Og jeg kan lide, at de sender dem bare til ham. Altså, helt seriøst. Man, han kunne tjene penge på alle de der spil der. Eller, hvis man beholder dem, så fucking er rig nu. Men det er mega fedt at se. Det er mega fedt, og jeg indrømmer, jeg er jaloux på ham. Altså, helt ærligt, det er jeg. Prøv at se ham. Altså, han har bare alle de videoer der, og han har også alle de spil, der han har nu til PS2'en. Mens jeg bare har natter. Men igen, det er mega fedt at se, at der er nogen, der sender til ham, og at han er så mange fans. Og en anden ting, det var også, at jeg har glemt at sige tillykke til ham, tillykke til Ruben Kaj, fordi han har fået over 1000 videoer. Og det er meget sjældent at se en anden dansk YouTuber at have 1000 videoer. Han er nok en af de få, eller han er nok den eneste, der har fået 1000 videoer på YouTube, altså af de danske YouTuber. Så det er mega fedt. Thumbs up for det, og tillykke til det, Ruben Kaj. Så ja. Det var nu det vlog. Vi ses den næste gang. Med hensyn til giveawayen, så vil jeg gerne lige hurtigt sige, at jeg gerne bruger den gamle metode der. Jeg kan jo ikke lige få det der program til at fungere. Det der Good YouTube giveaway helper, det kan jeg ikke få den til at fungere, så derfor bruger jeg den gamle metode, og jeg skal nok uploade den her i løbet af i morgen. Jeg har ikke udtrækket den lige nu. Det gør jeg i morgen, så jeg skal nok uploade den i morgen på et andet tidspunkt. Så. Vi ses den næste gang. Pøj!